Ja. Ja, er du klar? Nu kommer du her, så hold den vej derud. Er du klar? Fremad gå. Højre op. Omkring. Flot vending. Venstre. Omkring. Fremad løb. Højre. Omkring. Venstre. Anden gang gå. Og begge hold. Skridt fremad gå. Skridt bagud gå. 2 skridt til højre gå. 2 skridt til venstre gå. På stedet højre op. På stedet venstre op. På stedet omkring. Ja, tak. Du skal også have benbeskytter på. Langsom gang, fremad gå. Højre op. Omkring. Venstre op. Og begge hold. Ja tak. Hvor store blå mærker har du på benene? Ja tak. Så kan jeg grave os en og samme model. Det var et nydeligt følge. Det var en enkelt flagret. En enkelt gang, hvor hun sådan lige havde lidt øje på nogle hvide pletter. Ellers så var det rigtig flot. Du skal lige være opmærksom på din langsomme gang og din almindelige gang. Ja, det ligger lige tæt nok på hinanden. Det var langsommere. Ja, eller hurtigere. Eller hurtigere. Ja. Du skal i hvert fald tænke på, at de 2 ting, de var sådan lige tæt nok. Ja. Så det skulle du måske arbejde med. Du kan sagtens gå stærkere ind. Det vil ikke gøre noget, fordi hun er utrolig opmærksom. Hun hapser dig lidt i benene. Ja, og nu vil vi komme op i den klasse, hvor det sådan noget koster. At hun sådan set napper dig her og der hele tiden. Sådan, så bliver sådan kørt en lille smule op. Så jeg vil give vin på det. Det var flot. Men det der hapsen, det kommer altså til at koste det. Det er noget leg, ikke? Ja. Jeg har selv en, der giver mig store blå mærker på min lår. Jeg har ikke noget Nå. Så, vi tager stillingsskift nu her. Du må godt gøre klar. Og du, når den er blevet frisket op, det var herligt. Må hun sidde der? Ja, det må hun. Godt. Er du klar? Hold da kæft, mand. Hvor svært kan det være at sige det?
Flot. Hun gik en lille smule frem. Et halvt point. Ellers så var det smukt. Nydeligt, nydeligt. Og det kræver altså også en fører, der er fuldstændig cool i sine bevægelser. For ellers så har hun gjort noget andet, så det kræver virkelig præcision for dig. Det er fantastisk job. Går du ned til Connie? Du skal lige huske, du må ikke lege med din hund med øvelserne. Det går desværre ikke på den måde der. Man må ikke bruge legetøj eller noget lignende. Så Må man bruge hundesnor, Marianne? nej, det må man ikke. Og jeg har også set nogen gøre det. Ja, jeg gør det, men nu. Jeg har set nogen gøre det. Jeg tænkte, den dag dommeren siger noget til mig, så holder jeg op. Nå, okay. Ja. Jeg er nemlig også begyndt at gøre det for at have det sjovt. Gå du bare i gang. I skal ikke gøre, som jeg gør. I skal gøre, som jeg siger. Det er ikke sådan? Jo, vi har gør det. Ja. Værsgo. Flot, stop. Perfekt udgangsposition. Værsgo. Værsgo. Ja tak. Flot. Det er ikke meget, man lærer i det. Nej. Men så kan I se, hvordan det skal se. Hvordan det kan se ud. Hvordan det skal se ud, Ja. Kom nu over, vi skal have en trænger på. Altså, du er velkommen til at gøre det her i dag, men du må bare ikke gøre det til en konkurrence. Vel, det kan du så vælge. Bare så. Nå ja. Nej, det var netop det, du ikke skulle. Du skulle stå sådan nogenlunde. Ja, der. Sådan der. Det var meget flot. Nå, vi giver ned i øjnene til mig. Klar? Værsgo. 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 Ja, tak. Godt. Der var lidt tykken, og en lille skæv plads. 9 point for det. Rigtig fint. Må man lege med sin hund uden legetøj? Altså må man lave sådan noget, hvor man bygger lidt rundt der? Det du skal tænke på hele tiden, det er, hvor meget generer det inde i den anden ring. Okay. Altså, også, ikke? Det, altså, man kan jo godt sådan sige, at hvor er du dygtig og sådan noget, men altså, begræns det igen og vise hensyn til andre, så det ikke kun er sig selv. Det, så har vi noget til stort set dæk under gang. Kom du her, er du klar? Så prøv det her. Er du klar? Fremad. Værsgo. Omkring. Omkring. Højre op. Værsgo. Omkring. Omkring. Højre op. Værsgo. Omkring. Omkring. Og begge hånd. Ja tak skal du have. Flot. Flotte positioner. Vi skal jo passe på afslutningen i en halv. Fin hastighed på positionerne. Og også førerens måde at gå på. Det er rigtig, rigtig flot. Ja, ja, der kan stå. Kom nu over. Ja. Ude på den første, så fortæl hun, at stå til
nummer 2 hernede, og så går selv nummer 2. Ja, klar. Jeg skal dække den her. Skide på. Værsgo. Værsgo. Ja tak, flot. Et lille hop op ad førerens ben. Ellers smukt, meget flot stop. Lige her. Der er det jo nemt at være dommer her. Ja. Nej, vi skal have en fremstilling først. Så står vi mangler noget. Ja. Der mangler noget. Så se her, der har vi markeringen. Klar. Værsgo. Op omkring hunden fra madbog. Højre. Venstre. Kalend. Og begge. Ja tak. Ej, flot. Super flot. 10 får I på det. Det kunne jeg ikke se, der var noget galt i overhovedet. Ikke engang med hvis jeg tager mine lysebriller af. Det var flot. Er du klar, så skal vi have en læsprøve. Kan du ikke se? Jo, det gjorde jeg. Med pil opad. Kan du ikke se noget med de lynende skarpe briller, hun havde på? Nej. Selvom jeg tog mine julebriller af, så kunne jeg ikke se noget. Jeg skulle vende omkring. Værsgo, vende omkring. Værsgo. Værsgo. Ja tak. Ja, det er godt. Det var flot. Ja, der var en lille tur rundt, og så var der lidt tykt, synes jeg kunne høre. Lige lidt plads. Og så var der lige en lille skæv plads. 8,5. Det var rigtig, rigtig flot. Så må der leges. Jeg vil sige, det er et absolut dejligt samarbejde. Altså, I passer fint sammen i måden, I arbejder på.